efter den her viden nu. Nu tager den den. Nu er den død. Nu er den død. Nej, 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 nej. Nej, hvor er det voldsomt det her. Nej, den ligger og lider, den her nu. Nej, hvor er det... Men det kommer til at tage flere løn. Det kommer til at nok flere.